Der, hvor vi er på vej hen lige nu, det er på vej hen til sådan en Army Store, eller hvad det nu helt hedder. Jeg skal hen og kigge på nogle bukser. Og så skal jeg hjem bagefter, og så skal jeg måske nok kigge på noget teori. Noget teoriprøve, som er ret vigtigt for mig jo, fordi jeg vil gerne have en bil i fremtiden. Og jeg vil gerne have et kørekort. Det får du meget i det skjulte. Det er bare et kapitel, der skal overstås i ens liv, at når man skal have et bil eller sådan noget, tænker jeg. Det er i hvert fald et kapitel i mit liv. Så ja. Nå, men vi er lige kommet til US overskudslager. Det var det, jeg kaldte det. Jeg siger det ikke engang til. Og vi har kun 10 minutter til, at jeg kan kigge på et par bukser eller sådan noget. Så jeg bliver nødt til at skynde mig, og vi ses tilbage her i bilen, når jeg kommer tilbage med nogle nye bukser. Stop kamera, stop. Stop nu med at svinge rundt. Stop med at svinge rundt. Okay. Så fik jeg nogle nye bukser, og de kostede kun 199 for et par helt splinter nye bukser fra et overskudslager her, ja. Så helt nye blå bukser der. Mega fedt. Fra Søværnet. Fra Søværnet. Ja, de her bukser, tro. Det er ikke løgn. Det er ikke løgn, det jeg sidder og siger. De her bukser, ikke, de er faktisk fra Søværnet. Og det synes jeg faktisk på en måde er rimelig sejt at skulle skate rundt i sådan nogen. Eller løbehjulet rundt i sådan nogen. Og vi kører hjem af. Og så skal jeg nok have noget morgenmad, fordi det har jeg ikke fået endnu. Og jeg ved godt, at klokken den er sådan der 14.00, og jeg har ikke fået noget mad endnu. Men sådan er det jo også, når man vågner lidt senere, ikke? Hvis nu man har været ude og haft en lang fredag. Det var ikke sådan en fredag. Jeg havde en god session i fældepakken. Jeg overvejer lidt at ringe til min mor for at spørge, om hun ikke lige vil lave noget mad til, når jeg kommer hjem. Tror I ikke også, at hvis vi alle sammen håber rigtig meget, hun vil lave noget mad til mig, så og hvis hun gør det, like. Hvis man ikke følger undervisningen. Hej mor. Hej, det er fordi, nu har vi fundet et par bukser, det var de samme, og det var nogle splinter nye til 199. Og så er vi på vej tilbage, og jeg tænkte på, om du måske vil lave lidt lave lidt mad til mig. Til når vi kommer hjem måske. Okay. Fint nok. Jo. Okay. Yes. Hej. Mange tak. Hej. Yes. Så har jeg bare tryk på eller squash den der like-knap der. Ja. Jeg får min mad, når jeg kommer hjem. Hvis det var noget bacon, pølser, brød med smør og... Hvad var det nu? En dejlig omelet, mand. Hell yeah. Nå, men så er vi hjemme. Det er bare regnvejr. Mand. Det regner. Og ja, jeg skal tage mine ting. Så er vi hjemme igen, og jeg er hjemme igen. Nu har jeg har faktisk ikke lyst til at sige så meget. I får lige et review af min morgenmad, som... Sådan. Det ser lækkert ud!
at spise min mad, få gjort de ting, jeg skal gøre i dag. Jeg skal rydde op på mit værelse, en ting. Det er et like for mig. Og kigge på noget teoriprøve af en art, så jeg kan øve mig lidt til min rigtige teoriprøve i fremtiden. Det er to likes. Og vi skal ikke glemme, husk nu hvad jeg sagde tidligere, vi skal ikke glemme at fordele mine videoer, fordi hvis vi kan komme op på 1000 subscribers bare den her måned, ikke, så vil det være helt sindssygt, og det vil jeg vil være så taknemmelig, hvis I gad at dele og sige til jeres venner og alt det der, at der er en ny vlogger derude, der hedder Markus Arnskjold, som kan lidt af det hele, du ved, ikke? Nu vil jeg spise min mad og få gjort alle mine andre ting. Jeg snøder jeg bare, det er ikke mig. Jeg zoomer bare ind på TV'et. Så er der ham der, en der hedder John Crush på YouTube. Men jeg blev færdig med at spise min mad. Tada! Færdig med at spise. Og skal vi ikke bare sige, at vi skipper alt det som I hækker, synes er kedeligt, og så jeg skal nok love, at jeg fyrer en lille dans af, og jeg fyrer en lille dans af som skip ting, mens jeg venter på, at jeg har lavet mit prøvehalløj og ryddet op på mit værelse, så det er det, I kommer til at se nu af. Og da jeg åndede mig på mit kamera, så prøv at se, hvordan fed effekt det kom. Mega flot. Nu er det væk. Skræmt min mor der. Så er jeg færdig med at øve nogle teoriprøver og alt det der. Og bare lige et lille tip sådan der, ikke? Til nogle af jer derude, som jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er ved at tage et kørekort sådan der, ikke? Virkelig gå ind og øve jer på de der prøver nu. Fordi de er altså ikke de... Nogle af dem er lidt hardcore, fordi at de der spørgsmål, de er sådan lidt mærkelige sådan der. Den måde, det bliver stillet på, ikke? Det er sådan... Man tænker bare sådan der... Hvad? Så nu, og klokken den er sådan der 5 nu, ikke? Sådan der, så jeg skal nemlig nå hen på Jagers, fordi jeg er en anden grund, sådan der, så virker lyset ikke inde på Jagers. Det, hvis du ikke ved, hvad Jagers er, så er der sådan en indendørs skatehal, hvor der så også er noget udendørs, men på grund af alt det her skodvejr, så kan vi jo selvfølgelig ikke køre udenfor, vel? Det vil jeg ellers helst, ikke? Køre multipakken. Men så jeg skal på Jagers. Nå ja, og det er der med lyset, ikke? Hallo? Vi skal have lyset tilbage til Jagers! Lyset tilbage til Jagers! Lyset tilbage til Jagers! Lyset tilbage til... Lyset tilbage til Jagers! Lyset tilbage til Jagers! Lyset tilbage på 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 Jagers! Nå. Så skal vi på Jagers. Nå, men så er jeg kommet til Jagers, og der er ikke særlig mange. Det er faktisk rimelig tomt i dag, sådan der, så vi skal nok få en god session der. Og jeg tror, vi starter på boksen derhenne, på den her boks der. Yes. Thank you.
Okay, det viser sig åbenbart sådan, jeg har ikke mere strøm på min kamera, sådan der, men jeg har fået hvad jeg har kunne få, sådan der. Jeg har fået hvad jeg kunne få, så nu tror jeg bare, at jeg vil lade dagen køre lidt ud, sådan der, og jeg har været lidt kedelig i dag, fordi at, vejret er så dårligt jo, og sådan noget der, men det må vi bare overleve med. I det mindste har vi den her Jagers indendørs, skal vi tænke på, ikke? Så jeg tror bare, jeg vil sige, at vi ses derhjemme af igen. Og det var hyggeligt lige at tage en lille sæs med jer. Ses der. Så hvis du tager mit batteri, der løb ud, løb tør for strøm og det hele. Så og jeg fandt ud af, at jeg rent faktisk havde en lille smule mere strøm. Så jeg tænkte, jeg ville bruge den strøm til at sige farvel til jer. Og det har været en dejlig dag. Det har været faktisk en helt fin dag. Jeg har lært nogle nye tricks i... På Jagers, og ja, det har været en god dag. Så jeg vil bare sige, gå ind og følg mig på min Instagram. Den kommer til at stå her på billedet på et eller andet tidspunkt, på et eller andet øjeblik, når som helst. Nu! Der var den, lige her, jeps. Og så skal I huske at like og subscribe. Og I må meget gerne også lige smide en kommentar derned, lige hvad I synes om den. Husk at del min video, fordi jeg vil rigtig gerne prøve at se, om jeg kan nå op på 1000 subscribers. Allerede på 2 dage, så har jeg fået 4 nye subscribers, det er jeg rigtig glad for. Og ja, bare... Yeah. Lad os bare nyde det, mand. Så vi ses i morgen til en endnu en vlog. Dam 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 dam.